Velkommen ind for her i Unibet Expert tv studie Danmark spiller testkamp forud for den vigtige em kvalifikationskamp mod Serbien. Det gør de i Viborg mandag aften. Modstanderen er Montenegro. Og derfor har jeg dig med, Brian Laudrup. Landskamp, testkamp mod Montenegro. Hvad bliver det for en fodboldkamp, vi skal overvære? Ja, Anders, det her det er jo en af de helt ubekendte. Der er ikke noget værre, jeg kan fortælle dig af personlige erfaringer, når du skal ud og spille en træningskamp umiddelbart før en uhyre Vigtig kvalifikationskamp. Der spiller nogle andre ting ind. Angsten for skader. Du møder en modstander, som måske har lidt mere at de gerne vil spille for, end det danske landshold har. For det er først fem dage senere, at man virkelig skal ud og præstere i parken. Så med det i en mente, en modstander Montenegro, som godt nok er nummer 75 på verdensranglisten, men som måske på dagen godt kunne tænke sig at vise, at Danmark. Det er et hold, som som de godt kan spille lige op med. Så tror jeg faktisk på, at det godt kunne blive en kamp. Jeg vil i hvert fald sige under 2,5 mål. Det er nok det mest realistiske. Og hvis du så skulle sætte lidt penge på kampen. Jeg ved godt, det er svært, når det er en kamp, hvor der er ikke er så mange point på spil. Men hvor synes du, der er værdi i spil på kampen mod Montenegro? Jamen Anders, i sagens natur, så er det jo klart, at venskabskampe, testkampe eller hvad de nu hedder. Der er jo ikke point på spil. Det er, der er spillere, der er på banen vil være bange for at blive skadet til, til den vigtige kvalifikationskamp. Omvendt er der andre, der vil prøve at spille sig i startopstillingen. Så derfor får den her kamp en lidt speciel natur. Når det så er så sagt, så tror jeg på, at det vil være ret interessant for alle jer derude, at øh, tage de her live bets ind. de forskellige ting, der, der sker i løbet af kampen. Øh, og så tror jeg altså stadigvæk også på, at det bliver en... Måske ikke en en målerikamp, men en kamp som som vil være under 2,5 mål. Det tror jeg vil være realistisk. Tak for det, Brian. Rigtig god kamp til alle sammen. Husk der er masser af spilmuligheder inde på Julibet også, når der er testkampe på programmet Danmark altså mod Montenegro mandag aften fra Viborg.